I will never let go, Jack. I'll never let go. Er det meget, meget sørgeligt. Jeg har tit spekuleret på, hvorfor han ikke bare siger, jeg fryser, kan jeg ikke komme op på døren til dig? Men jeg står her med tårer i øjnene. I'll never let go, Jack. Ja, det her, det var jo fra filmen Titanic, Celine Dion og My Heart Will Go On, og der var lige klippet noget dialog ind fra filmen. Ja. Og jeg kan faktisk ikke lade være med at tænke på, i lørdags, der var det jo 100-året for Titanics forlis. Ja, og den forbindelse, der gjorde TV2, det synes jeg er PR-mæssigt meget smart stunt, at de sender lige filmen. Ja, vi sender Titanic-filmen. James Camerons film fra 1997. Mega hit, som i øvrigt også lige er blevet lanceret i 3D. Og jeg kunne se på Facebook, alle skrev bare, jeg sidder og hylder til Titanic. Det var fuldstændig fantastisk. Det er ikke det, vi skal tale om nu. Nej. Jeg sidder lige lidt spændt på det der hot top noget. Nu prøver vi at skrue lidt op for charmen, op for humøret i stedet for, og i den forbindelse, der kan vi nu sige godmorgen til Hans Jørgen Larholm. Hej med dig. Ja, godmorgen. Hans Jørgen, det er jo knap så sørgeligt, det vi skal tale om nu, for jeg ved, at du har lidt sommerfugle i maven for et arrangement, som I så småt starter op på her i eftermiddag. Ja, sommerfugle. Jeg er i hvert fald meget, meget spændt på at vi her i eftermiddag skal præsentere to af de særlige arrangementer, som i forbindelse med en rockfestival, eller en rolig rockfestival i Korte, vi afvikler den 2. juni, vi præsenterer i dag for medier. Altså, du er nødt til at fortælle rolig rock, eller rollerock. Kan man lave det? Rock, det er højt, er det ikke? Ja, det kan man da. Det handler om ligesom at signalere, at herre på Danmark eller familien ligesom er velkommen til den 2. juni og komme til Korte og opleve en musikfestival, der starter med gøjl og med musik nede i børnehøjde, og som så ender ud i et brag af en fest med blandt andet Voldstue og andre. Men det kan man se på rollerock.dk. Det bliver en spændende dag. Men hvad gør I så for ligesom at kaste noget lys over det her? Ja. Jamen altså, udover at vi har en rockfestival, og der er salg af alt muligt, og der sker lidt forskelligt, går ind på pladsen og andet, jamen så har vi to arrangementer udover, som følger dagen. Og det ene, det er, at man på billetten til rollerock, der kan man vinde en tid i et vildmarksbad opvarmet sammen med 5 af sine gode venner, hvor man får serveret luksusøl fra Ølgod Brughus og rigtig lækker kvarkchokolade fra Hubert i Esbjerg af en bottler på en rød løber med høj hat. Det lyder simpelthen så fedt, det der. Jeg står og savler lidt. Det kan jeg godt forstå. I skal da bare komme. Derudover så sponsorer, de har også i løbet af dagen mulighed for at ligesom at opleve det. Men det der ligesom er gigget, det er, at man kan ligge derude under åben himmel og opleve en rockkoncert og blive forkælet rigtig godt og grundigt. Derudover så får vi besøg af en amerikanerbilforening fra Grænsted-klubben, som viser amerikanerbiler i best grease-stil, hvor man som publikum også kan vinde en tur ud sammen med de her kompetente herrer, høre lidt motorlarm i løbet af dagen. Og det er sådan det, vi her i eftermiddag kl. 5:30 brander, hvor vi, nogle af os projektholder, vi ligger i vildmarksbad og bliver serviceret i hovedet og ja. Den anden noget. Men det kommer alt sammen til at foregå i Gorte i dag, eller hvad? Ja, det gør det. Og nu får vi ikke for alt for meget opmærksomhed på kontoen, at der står folk i lange stimer, så afslører naturligvis ikke hvorhen og tidspunktet. Men jeg er ganske sikker på, at hvis man kigger i medierne de næste par dage, så kan man se resultatet af det, vi laver her i eftermiddag. Men hvad er tanken bag det her? Det er andet år i træk, at I skal lave rollerock i Gorte. Det er jo en... Hvordan har det været første år? Hvad forventer I i år? Hvor mange mennesker og så videre? Rollerock, det er et udtryk for, at i Gorte, uanset hvor lille landsbyen er, så er der utrolig mange aktive, meget, meget, meget dygtige og engagerede folk, der interesserer sig for deres by. Og i en kælder på Gorte skole i april måned blev tanken luftet om, det kunne da være meget sjovt. Og vupti, så var vi 3, og vupti, så var der en rockfestival 1. august, der endte med et ret stort overskud sidste år. Og det fik os ligesom kridtet skoene op i forhold til at sige, jamen, det kan være, at vi skal lave en organisering, det kan være, at vi skal strukturere det, og det er så produktet, man oplever her 2. juni. Og forventningen, jamen det er, at der er en masse rare mennesker i omegnen her i Varde, der får en rigtig god og oplevelsesrig dag den 2. juni her på Det Korte Skole. Hans Jørgen, vi vil ønske jer alt muligt held og lykke, både med arrangementet i dag, men naturligvis også med rollerock den 2. juni. Tak skal I have. Godt. Hej. Hej. Det var altså Hans Jørgen fra Rollerock. Det lyder meget hyggeligt, det der, synes jeg. Altså høj hat, bottler. Og... Ja, og lidt god øl og god chokolade, og så kan man lige ligge der. Det er da rimelig superstjerneagtigt at ligge og høre rockmusik i et hot top. Ja, og så måske bagefter tage en tur i en Cadillac. Ja, det vil da være okay. Det er god stil. Ja, det synes jeg faktisk også. Lige om det skal vi omkring sms'en på 20.